Velkommen til. I denne her video der vil jeg vise jer, hvordan jeg har startet det her 160 liters Aquastabil Move-akvarie op, kun ved hjælp af genbrugsmaterialer eller rester fra andre projekter. Jeg håber, du har lyst til at se med. Velkommen til Akvarist Tips og Inspiration. I en tidligere video der har jeg vist jer, hvordan jeg har sat gennemføringerne i det her akvarie og tjekket, at de var tætte, og jeg vil bestemt anbefale, at man tjekker og dobbelttjekker, at gennemføringerne er tætte, især hvis det er et akvarie, der har kørt før. Men uanset hvad, er det en god idé lige at tjekke det, inden man går i gang med at fylde vand i og indrette det osv. Det har jeg desværre oplevet på 720'eren, hvor at det var indrettet det hele, og så var der en lille utæthed, som nogen måske er bekendt med, ellers vil jeg bestemt anbefale jer at prøve at se den videoserie, hvor at diskusakvariet på 720 liter blev startet op. Men for at vende tilbage til det her akvarie, så vil jeg vise jer, hvordan det er startet op og nået hertil med især baggrundselementerne, fordi jeg har en masse forskellige rester, og det her er jo et akvarie, der har kørt før. Baggrunden har siddet i fra tidligere, men der har ikke været noget i bunden, så det er især det, vi fokuserer på i denne her video. Og så skal det selvfølgelig også i en fremtidig video startes op i forhold til fisk eller tilføjes noget indretning, planter og især nogle fisk. Og jeg har allerede afsløret i en tidligere video, hvad der blandt andet skal i det her akvarie, nemlig multi. Og det er også derfor, jeg gerne vil have, at der er noget spændende i bunden, hvis de graver sig derned til. Men lad os se at komme i gang. Husk at like videoen, hvis du synes om den. Abonner på kanalen, hvis du ikke allerede gør det. Og overvej, om du ikke har lyst til at støtte kanalen ved at blive ATI-medlem. Men lad os se at komme i gang. Og lad mig vise jer, hvordan jeg er nået hertil. Det har stået åbent sådan her, siden gennemføringerne blev sat i, så det skal lige tørres af nede i. Og det er det nu, så det er helt klar til, at vi kan gå i gang med at beklæde bunden af akvariet. Nu har jeg lagt nogle forskellige stykker af gamle baggrundselementer ned i akvariet, som er magen til den baggrund, der er i akvariet. Til venstre har vi et stort stykke, hvor jeg har tilpasset det, så det går rundt om gennemføringen. Og i højre hjørne har vi et lille stykke i kanten, og så ellers et stort stykke hernede foran, sådan så at vi ligesom får dækket det meste, og så har jeg de her små stykker, som ligesom er for at få puslespillet til at gå op. Der ligger et af dem her, som jeg synes ligesom binder de her to store stykker meget godt sammen, da jeg især synes, at det er vigtigt at få lukket hele kanten af, så det bliver pænt. Og det er lige med at få det hele til at passe sammen selvfølgelig. Jeg har prøvet med en del forskellige for at få det her til at gå op. Her har vi så dem, der skal bruges, og da de har været i brug tidligere, så er bagsiden af dem gået lidt i stykker, så derfor har jeg tilpasset nogle stykker af det her flamingoagtige materiale til at fylde de huller ud, både for at understøtte det, men også for at sikre mig, at der ikke kan komme fisk ind under baggrundselementerne. Nu har jeg silikonelimet alle de her små stykker fast rundt omkring, sådan så at fiskene ikke kan komme ind under pladerne. Og det gælder især også noget som heroppe og hjørnet osv. Og også for at understøtte det naturligvis, samt det her lille stykke, der skal være oppe i hjørnet. Og herover der har jeg både limet dem fast og kommet silikone rundt langs kanten og i nogle gode klatter, så det kan holde. Og her kan I så se, at det sidder fint under akvariet. Nu skal vi have den anden side på. Den har vi her, og der har jeg ligeledes kørt hele vejen rundt langs kanten, og så nogle gode klatter de steder, hvor at den virkelig skal kunne holde fast. Og jeg tænker, i samme omgang laver jeg også lige det her op til højre hjørne. Og her kan I delvis se, at de nu sidder, som de skal i bunden af akvariet. Der står lige en tung dunk og en tung sæk med noget bundlag i, som holder det på plads. Jeg er jo også i gang med det her nede, som vi får at se i en ikke så fjern fremtid, hvor der også bliver lavet noget spændende, gør det selv med baggrundene til et HMF-filter. Men det bør stå sådan her hærdigt, i hvert fald i 2-3 døgn. Mit endte dog med at stå noget længere tid. Så skal vi have strøm ind i skabet, og der kan I bruge tape og en tommestok sådan her til at hejste op, eller folde det yderste led på tommestokken og bruge det som en krog, og så trække det op. Og det kræver altså lige to hænder. Og jeg er nødt til at gøre sådan her, fordi stikdåsen ikke kan komme igennem hullet, og jeg heller ikke kan komme om bag akvariet. Ud af nogle rester af de her gummimotter, hvor der er limet sten på forsiden, har jeg skåret nogle stykker ud, som vi skal bruge til resten af bunden af akvariet. Og det kan man selvfølgelig tilpasse, som man vil. Jeg har vist dem før, de her motter. De findes både i den her lyse og i den mørke her.
Og det er egentlig nogen, man bruger til at lave vandløb i haven eller til havebassiner. Og jeg har tilpasset dem, som I kan se her, tre styks, så de nogenlunde fylder resten af bunden af akvariet ud. Og det er egentlig primært bare for at skåne bunden, når vi sætter sten ned i akvariet, især fordi, at det er fisk, der kommer til at grave, så jeg vil ikke risikere, at de kan vippe. Her har vi Erheim Professional 4 Plus spandfilteret, som vi genbruger på det her akvarie. Det har tre skuffer med filtermedie, og der er lidt forskelligt i denne her. Det er noget, jeg selv blandede i sin tid. Det er nemlig det filter, der tidligere har kørt på det her akvarie. Og det har indbygget varmelegeme i bunden. Jeg har lige skyllet de tre skuffer, og nu har jeg også skyllet forfiltret her, og jeg skyller det, fordi at det ikke har været i brug i lang tid. Der er jo en video her på kanalen, hvor jeg viser, hvordan jeg renser det her filter. Det var en af de allerførste videoer her på kanalen, og jeg lægger et link i beskrivelsen til den. Jeg bruger denne her Eheim-dåse til at spraye hele vejen rundt på gummilisten, for at være sikker på, at det holder tæt. Det var den samme spray, jeg brugte til at sikre mig, at gennemføringerne på akvariet var tætte. Så er spandfilteret kommet ind under akvariet og stå, ganske vist med siden til, og det skal det naturligvis ikke, for blandt andet kan man ikke komme ind til varmelegemet hernede. Men da slangerne er forholdsvis korte og ikke har været i brug længe, var det den eneste måde, de lige kunne nå på her i første omgang. Lige så snart der kommer vand ned i dem, som er tempereret, så bliver de noget mere medgørlige. Så det var bare lige for at vise og tjekke, at det kunne komme ind og stå, som det skal, og det hele passer og virker. Det har selvfølgelig også noget at gøre med, at de her to måske ikke vender fuldstændig, som da det oprindeligt blev startet op i sin tid. Men min anbefaling er helt klart, at de bør være lidt længere. Det kan også være, at jeg laver det om på et tidspunkt, hvis det er nødvendigt. Altså slangerne. Så bliver der fyldt vand i akvariet, og det er nu, det bliver spændende. Det ser super godt ud. Og jeg er selvfølgelig især opmærksom på hernede ved gennemføringerne, at det hele bliver ved med at være tæt. Det ser super godt ud, at bunden er ved at være dækket af vand, og de her måtter bliver selvfølgelig liggende dernede, da de ikke flyder. Husk i øvrigt at få tværstiverne på akvariet, inden du går i gang med at fylde vand i. Så begynder det at ligne noget, der er kommet en del mere vand i akvariet, og jeg har også fået gang i filteret, som I forhåbentlig kan se herinde. Der kommer i hvert fald en del luft ud. Det hele er selvfølgelig stadigvæk tæt, heldigvis. Spandfilteret har jeg, som I kan se, rykket ud, da det alligevel skulle vendes om, og så var der også et lille knæk herinde. Men de er noget nemmere at håndtere, de her slanger, nu hvor at der løber varmt vand igennem dem, eller tempereret vand igennem dem. Vandet, jeg fylder i, er 26 grader, og varmelegemet er ikke sat til endnu. Så er akvariet ved at være fyldt, og jeg har også fået sat indsugning og udstrømning på fra filteret af. De passer selvfølgelig fuldstændig fra sidst det kørte. For at få akvariet hurtigere i gang, har jeg tilføjet noget Filter Active Bacteria fra Tetra. Det har jeg nemlig rigtig god erfaring med, fra da jeg startede mit 360 liters Malawi akvarie op. Og nu begynder det lige noget, for der er også kommet lys på akvariet, og det er det Lumax lys, som også tidligere har været på akvariet. Det er plantelys, og det fungerede super fint sidst, og det er jeg sikker på, at det også vil gøre her, og godt ser det ud. Hernede under har jeg lagt nogle servietter eller noget køkkenrulle ind forskellige steder, så jeg kan holde øje med, at det holder tæt. Det forventer jeg helt bestemt, det gør selvfølgelig. Og hernede ligger en controller til lyset. Den blinker, fordi jeg har tændt det uden for normal tændingstid, hvis man kan kalde det det. Boblerne skal i øvrigt nok forsvinde. Som I kan se, så er det lidt uklart, og sådan bør det også være, efter der er kommet Tetras Filter Active Bacteria i. Men lige pludselig så klarer det op, og så kan vi faktisk begynde lige så stille at tilføje fiskene. Sten og planter samt bundlag kan vi naturligvis tilføje allerede nu, hvis vi vil. Men jeg tænker, vi gør det hele samlet i en fremtidig video. Og jeg glæder mig helt vildt til at få blandt andet multier i det her akvarie. Så hvis du ikke vil gå glip af det, så abonner på kanalen, hvis du ikke allerede gør det. Like meget gerne videoen og overvej, om du har lyst til at støtte kanalen ved at blive ATI-medlem. Mange tak, fordi du så med, og på gensyn i næste video.